Susanne, hvordan oplever du egentlig det at tage imod de ukrainske flygtninge? Jamen her på skolen på Nyhedsvej har vi jo taget imod flygtninge før, men noget af det, der er lidt anderledes den her gang, det er den her karakter, eller lidt midlertidighed, kan man sige, som præger det lidt, fordi vi jo alle sammen går og håber på, at den her krig snart er overstået, sådan så at vores elever i virkeligheden kan vende tilbage til der, hvor de helst vil være. Det meste der med, at de skal have en tryg og forudsigelig skolehverdag, som minder om noget normalt, så man ikke skal engagere sig så meget i storpolitik som 12-13-årige. Ja, og det tror jeg er et rigtig vigtigt fokus, det her med tryghed. Og jeg kan også godt forstå jeres tilgang, for det er også det, vi hører på den nationale linje og den politiske signaler om, at vi håber, at ukrainerne jo kan komme hjem igen. Men hvordan oplever du så egentlig, hvordan er børnene? Er de også sådan lidt, vi håber at komme hjem, eller hvad er din oplevelse der? Det tror jeg jo helt klart, de håber. Det tror jeg ikke, man kommer udenom. Men jeg vil sige, at jeg var selv spændt på at se, hvad den her midlertidighed gjorde ved deres engagement i skolen. Men jeg må sige, at den gruppe, vi har nu, er nogen, der er mega glade for at gå i skole. Som selv bliver om flere lektier og får dem lavet, og i det hele taget trives rigtig godt. Og også er kommet i en klasse, som tager rigtig godt imod. Så alt i alt, så går det bare rigtig, rigtig godt. Det lyder jo til, at I lykkes med et rigtig godt samarbejde, altså både med det almene og med modtagelsen og med jer, der står som lærer med en ny opgave. Det er jeg virkelig glad for at høre. Og sådan på den lange linje, så tænker jeg bare, at vi skal holde fast i det her gode samarbejde og blive ved med at arbejde med det. Og det glæder jeg mig også til i det kommende skoleår.